Velkommen til denne eftervideo, som jeg lavede i 2011. I den her video, der vil jeg kigge lidt på mine panel tabs herovre. Og jeg starter med simpelthen at give en lille forklaring til, hvad det egentlig er, der foregår. For det er nogle ting, som jeg også kan få brug for, når det er, at vi skal til at scripte i video. Det er sådan, at for det første, så kan I se lige nu, der er vi i den her zone 0. Og det er en outside. Og hvis vi gør zone management, som ligger lige nedenunder, så kan vi se, at det passer meget godt, fordi det er den her zone, som er aktiv lige nu. Hvis vi kigger på, er det frosset? Det er det ikke, nej. Så ergo, det er falsk. Er det hidden? Det er også falsk. Er det locked? Det er også falsk. Er det termisk? Det er også falsk. Det er ikke en termisk zone, det kan vi se på det her lige. Røde forbudsskilt. Der er heller ikke nogen volumen. Vi kan se det overfladeareal, som der lige nu er. Og vi kan også se nogle highlights og så videre. Og der er også nogle farveskalaer, som vi kan se køre efter RGB-farveskalaer, der gør, at vi får den her kode. Det gør, at vi har nogle ting, som vi kan arbejde med, når vi kommer videre. Lad os lige tage den her med på lidt mere passende niveau. Det vil sige 6.000. Og det er simpelthen hele metodikken i det. Lige så snart vi begynder at modellere nogle objekter herinde. Lad os lave en lille landsby her. Sådan her. Yes. Og lad os lave et måned her. Sådan her. Sådan. Og sådan der. Yes. Så går vi lige op og ned og sætter grillet. Går op og ser. Og som vi også kan se, så er det her med. Vi kan også lægge en plade, en bundplade, som også ligesom kan være vores. Det vi bruger til at fylde vores grid, og vi skal lave en vindsimulering eller en så vil den her hjælpestreg være en god hjælp for os. Okay, så lad os. Så, lige snart, lad os lige se, skal vi ikke tage den her, og så skal vi lige unlink, og så flytter vi simpelthen taget lidt op her, så låser vi den i x og y retning. Og så går vi over til siden. Sådan der. Og. Det er egentlig en lille vej, at jeg vil have så fat i træet. Kun. Og der skal jeg lige have fat i de nodes, der ligger deroppe. Sådan der. Og så kan jeg egentlig bare gøre det, at jeg kører den op med set. Sådan der. Og så siger jeg, at nu vil jeg gerne lige have fat i væggene hernede. Så jeg kan jeg gøre det på den mest bøvlede måde. Men sådan der. Og så siger vi et træ. Og så tager vi fat i notes, der ligger heroppe. Så kan vi den. Og så trykker vi sådan set bare set. Og så er det så smart, at det increment, det passer med her. Således. Og hvis vi så ønsker det, så kan vi tage den her zone igen og vi kan til hver en tid holde kontrol med, hvis vi vil deselecte nogle objekter og hvad det hedder shift med, hvis vi vil vælge nogle komponenter. Så på den måde, så er det relativt nemt for os at komme i kontakt med den igen, og så har vi fat den der, så skal vi gå herover og se hvad der sker her, og ups, og så får vi lige hurtigt bygget en volumen op, så vi begynder at arbejde med, og vi kan selvfølgelig også sagtens have fået den ind for at besage eller venstre. Men for lige at gøre min selection information færdig, så vil I se, at hver gang jeg vælger et objekt her, så vil den fortælle os, hvad det er for et element, primært alternativ materiale, zone,
Og som jeg snakkede om tidligere, hvad det er for nogle links, der er i det. Det er sådan, at den arbejder med child og death. Altså, man kan sige, at sådan en her, det er jo så child af det gulv og det loft, som siger. Det kan vi jo så lige gå ind og se, hvad det er for et komponent. Det er jo så gulvet, som man kan se. Det er logisk. Så det er simpelthen i selection information, som I virkelig skal holde øje med, og det er den, som I kommer til at bruge rigtig meget, når I kommer hen og arbejde med. Og så kan I selvfølgelig vælge, om I kan se, hvad det er for en zone, som det ligesom er, at det drejer sig om. Eller I kan gå ind og lege med de enkelte nodes, og se lige præcis på det node der, hvad det er for en position, som det har, om det er constrained eller hvad det er. Så det er jo også en meget god ting, at man, ligesom, man har virkelig en fleksibilitet herinde til at kunne arbejde med. Tidligere viste jeg også, at man ligesom, at jeg lavede tag, det er måske den bedste måde at gøre det på. Det vil jeg egentlig hellere gøre med loftet, og så gør det sætte nogle flere pointings eller det. Men det var heller ikke det skulle handle om. Det her, det var bare lige for at gøre selection information helt færdig. Og så kan man selvfølgelig, som jeg også lige senere, tage hele det her panel, som ligger i her, og kopiere det og gemme det her panel, og gemme de her settings, så man kan bruge dem. Og det kan man jo også med de fleste andre. Og det vil sige, at ligesom, det er egentlig ikke bare, hvis vi vælger sådan en her zone, så kan vi egentlig også gå ind og sætte mange af de, hvad det hedder, comfort conditions, eller comfort temperaturer, og relativt luftfugtighed og så videre, som hører til lige præcis den zone. Det var det omkring selection information.